Jeg skriver en hilsen fra mørket til dig, min ukendte ven. En hilsen fra der, hvor stjernerne kun dine øjne når hen. Med et håb om, at du på din vandring vil turde se dig omkring og finde, at mørket omkring dig ikke gør dig nogen ting. Jeg skriver en hilsen fra mørket og lader dig vide, at du halvdelen af livet lever i mørkets ukendte skat. At mørket indkapsler alle dine hemmeligste tanker i sind, og samtidig lader dig drømme i den uendelige himmel ind. Lad mørket slukke dit øje og give dig smeltende ro, og finder du en ven på et postkort, skal du vide, så er vi to.